Rul mig. Tag mine penge. Stjæl mig. Jeg er fuldstændig ud af skid. Jeg aner ikke, hvor jeg er. Det er bare det skønt. Ja, skål da! Ja, det blir flotte bilder, vet du. Klokken er 4, bare lukker. Vi går hjem. Der da! Det er gullgutten sin. Ja. Siger ikke noget, men jeg ved præcis, hvor vi skal hen. Hjem til dig, den sædvanlige leg, det sædvanlige spil, om vi har lyst, om vi vil, eller ikke vil. Og jeg må sige til dig, min pige komplet, for en gang skyld har jeg lyst til at give dig andet end bare sex og sex. Skal jeg krybe for dig? Gud ved, hvad du vil have. Skal jeg døde for dig? Jeg ved, at du vil tage dit gode tøj og grine dig ihjel. Og huske mig på, at du altid kun helt er dig selv. Starter en halvfuld motor, svinger afsted. Jeg misser op mod stjernerne og tror med et, at Gud er med. Tænk hvis han er, det kunne være pænt af vor herre. Natten er klam.